Det er så opgaven. Den er, Kan I den lige er få tid til at meget, læse? meget svær. Rigtig svær opgave. Så har jeg læst den. Ja. Den har vi så udført en eksponentiel regression på med kastværktøj. WordMat. Yes, og der fik vi så funktionen y er lige med 1902,326 gange 1,523,175 Og det, opløftet i x. og det kan man så se, det er en eksponentiel funktion, fordi at her der har vi b gange a opløftet i x. Nå, men det vi startede med at gøre for at lave den eksponentielle reaktion, det var at opsætte en tabel med solcellekapacitet, vores værdier hernede, og så 0 til 5, som så repræsenterer årstallene fra 2005 til 2010. Yes. Og så skulle Det har vi vi så lige markeret, og så trykkede vi ellers på WordMat-knappen. yes, og så lavede den det her til. Så skulle vi i opgave B finde ud af, hvad Tysklands solcellekapacitet ville være i år 2015. Og da det her 5 er vores i 2010, så var det naturligvis 10, vi skulle sætte ind på x's plads. Fordi det vil, år 2005 ville være nummer 10 i rækken. Så vi sætter bare 10 ind på x's plads i vores funktion. Og det gjorde vi så her. Og så får vi resultatet 127.874,2. fint. 5 af dem. Yes. Så opgave C. Der skulle vi så lige, hvad var det vi skulle der? Jeg vil gøre red for hvad A og B fortæller om udviklingen i Tysklands solcellekapacitet i perioden 2005 til 2010. Ja, og A det er vores fremskrivningsfaktor, vores hældningskoefficient, mens B det er vores startværdi og vores skæring på y-aksen. Ja, Vi kan så se, at Tysklands solcellekapacitet er voksende i de næste år, fordi vores fremskrivningsfaktor, vores A-værdi, er større end 1. Og vi kan se, at B er Tysklands konstante solcellekapacitet til tiden 0. sikkert 12 tegn. Hvad var det? Det kan man